Selvfølgelig er det hårdt at komme igennem en 2-årig studentereksamen. Men min drømme motiverer mig til at komme i skole om morgenen. Det hele er bare meget lettere, når det er, jeg ved, at jeg vil det så meget. Min drøm er at læse videre på universitetet. Og det mener jeg, at Akademisk Studenterkursus kan hjælpe mig til og gøre mig klar på, hvad det vil sige at gå på universitetet. Akademisk Studenterkursus giver dig en chance for at starte på en frisk. Jeg droppede ud af 1. G, og så jeg studenterkursus som værende en mulighed for ikke at have spildt det år. Jeg vil hellere bruge et år på universitetet, end at bruge et ekstra år på gymnasiet. Det er hårdt, men man sparer også et helt år. Studenterkurset tager 3 års pensum og koger ned til 2 år ved at hive nogle C-fag ud af skemaet. C-fagene er naturgeografi, idræt og så de forskellige kreative valgfag, man har. Altså, vi bruger både smartboards og E- og I-bøger, og det gør også, at lærerne er lidt mere i stand til at gøre undervisning mere kreativ. Meget af vores undervisning foregår over nettet ved hjælp af e-bøger eller research i timerne på internettet. Akademisk Studenterkursus har den samme faglige vægt som et almindeligt 3-årig STX-forløb. Og det var også noget af det, der gjorde, at det var meget vigtigt for mig at starte her. Altså alle kan gå her i princippet, men man skal bare have haft et år efter 9. klasse. Folk herude er i gennemsnittet mellem 18 til 23 år. Og nogle bor hjemme hos deres forældre stadigvæk, og andre er flyttet ud og er blevet gift og har børn. Der er plads til alle på Akademisk Studenterkursus. Dem, der går her, er mere seriøse, fordi de er mere modne, end hvad man ellers vil være på et normalt gymnasie. Nu er jeg meget ung, så jeg har lært rigtig meget af de ældre her. Så på den måde, så hæver de ældre niveauet. Vi har nogle meget mangfoldige diskussioner i klasserne, netop på grund af den her store aldersspring, der er imellem eleverne. Vores fester er et tydeligt eksempel på, hvor godt et fællesskab vi har på skolen, fordi både lærere og elever fra alle klasser deltager. Man kan virkelig mærke, at lærerne brænder for at hjælpe en, så man kan udleve sine drømme.